Jeg vil nu vise, hvordan man sporer vores tracker SL5 via SMS. Det foregår sådan, at man sender en sms til vores gateway med teksten find, og så det ID, man nu vil vælge. ID'et på trackeren finder man om på bagsiden, i det her tilfælde hedder den Safe1. Inden man sporer, er det en rigtig god idé, at man lægger trackeren udenfor. Kort efter man har sendt sms'en afsted om forespørgslen, får man en bekræftelse på, at nu spørger man om en ny position på Safe1. Så kan der gå nogle minutter, inden man modtager en position fra trackeren. Her ses så den sms, jeg har modtaget, når man modtager en position fra trackeren. Her står som sagt modtaget position for Safe1, dato og tidspunkt for, hvornår trackeren har fundet en position. Herefter kommer hastighed og hvilken retning trackeren bevæger sig i. Dernæst kommer nærmeste postadresse og hvor langt den befinder sig fra den postadresse. Dernæst kommer positionen altså på selve koordinaterne. Det kan fx bruges til, hvis politiet bliver indblandet i eftersøgningen. Til sidst kan I se, at der står batteri. Det er batteriangivelse for trackeren, altså hvor meget strøm der er tilbage på trackeren.